musikalsk spiller jeg ofte i et mere eksperimenterende miljø, og når jeg komponerer, så er jeg blevet ret glad for at komponere ret specifikt for klassisk trænede musikere og sangere, men jeg kan egentlig godt lide det hele på tværs. Også visuelle elementer, såvel som soniske elementer, så oplever jeg en stor nysgerrighed i det at forbinde både kultur, udtryk, stilarter og genre. Og jeg tror, at den her oplevelse af forbindelse, den her nysgerrighed på det og undersøgelse af det, det er noget af det, som jeg virkelig i mit virke bliver drevet af. Mit drømmeprojekt, helt klart at kunne bevæge, at kunne være i kontakt, dialog med andre og kunne bevæge mig selv i mit arbejde, at jeg bliver bevæget, når jeg dykker ned i de her toner, at jeg kan mærke, at det betyder noget for mig, men også med de musikere, jeg samarbejder med, de sangere, de skuespillere, lyskunstnere, at vi kan mærke, at der er noget, der betyder noget i vores materialer, i vores samarbejde. Og igen til sidst, at hele det her fokus på at bevæge, det er også noget, som vi gør vores ypperste for at formidle og dele med et publikum, dem der lytter. Og bevæge er ikke kun at blive bevæget emotionelt, det kan også være at blive bevæget indsigtsmæssigt, perspektivmæssigt, og på den måde, at man, inden man går ind og oplever et værk, ikke er den samme, som når man bagefter går ud fra koncertsalen eller det sted, hvor man har oplevet værket. Det er helt klart min drøm, at jeg kan arbejde på den måde i mit liv.